var på vej hjem fra fri. På landevejen mødte han en gammel æggelet. Hendes underlæge var han helt ned til brystkassen. God aften, soldat. God aften. Hvor har du en pæn sabel og et stort tornyster? Tak, du gamle heks. Kan du se det der træ? Jeg har hul indeni. Du skal lade det blive ned. Der er meget lyst, og det brænder over 100 lamper. Og der er 3 værelser. I det første værelse er der midt på gulvet er der en kiste. Ovenover sidder der en hund. Den har et par øjne så store som tekopper. Men det skal du ikke bryde dig om. Men hvis du hellere vil have sølv, så skal du gå ind i det næste rum. Midt på gulvet er der en kiste. Ovenover sidder der en hund, som der har øjne så store som møllen. Men det skal du ikke bryde dig om. Men hvis du hellere vil have guld, så skal du gå ind i det næste værelse. På gulvet ovenover er der en hund, der har et par øjne så store som rundetårn. Men det skal du ikke bryde dig om. Sæt ham på mit forklæde og åbn kisten op. Tag så mange penge, du vil have. Fyld alle lommer og hat og tornyster. Ej, hvor lyder det lækkert. Men hvad skal du så have, din gamle heks? Ingen penge. Jeg vil bare have det fyrtøj, som min mormor glemte sidst, da hun var dernede. Okay, så gør jeg det nu. Jeg snurrer rundt om maven på dig. Så når du kalder, så hejser jeg dig op. Så kan du komme ned i træet nu. Kryb soldaten ned til huletræ, og så de 3 kammer. Øj, hvor er du en sød fyr. Kom herop på mit tak. Øj! Sikke mange kobberpenge.
Nå, de havde rent glemt. De er opret efter dem. Så har jeg den. Det er ikke til at fyre for. Det skal du ikke have at vide. Hvis du siger det, hvis du ikke siger det, så halshugger jeg dig. Håber ikke dejligt. Bliver sjov. Så hugger jeg hovedet af den nu. Soldaten sit fyrtøj i lommen gik ind til byen, og det var en dejlig by. Og gik ind på den dejligste kro og bestilte de bedste værelser. Og købte alt mad, han kunne spise, for det havde han råd til, for nu var han rig. Egentlig de bedste værelser. Ja, det må jeg godt få, hvis du har pengene. Og masser af penge. Okay, det er nummer 7 værelse ovenpå. Tak. Nummer 7 værelse ovenpå. Tak. Nu gik soldaten ind til tøjmanden og købte nye klæder for sin skæld. Goddag, jeg vil gerne købe nogle nye klæder. Kom ind og kig på mine klæder. Tak. Her er der en. Den vil jeg gerne prøve. Den er fin. Den køber jeg. Det er 3 kobber og 3 guld. Vel, går soldaten ind i byen med sine nye klæder. Hvem bor oppe i det der slot? Det gør kongen og dronningen, og det gør prinsessen. Kan man godt få prinsessen af te? Nej, fordi kongen har hørt, at Stærke skal giftes med en lille almindelig soldat, og det vil han ikke have. Derfor har han spærret hende inde i et stort tårn, som ingen gider at gå op i, fordi der er så mange trapper. Hende vil jeg ellers gerne have set. Kun 2 skillinger. Han bliver nødt til at flytte op på et gammelt loft. Ingen af hans venner gad at komme, fordi der var sådan nogle trapper op. Jo, nu har jeg ikke længere råd til at bo på det her fine værelse. Nu må jeg flytte op på et gammelt, lille, tyndt og mørkt værelse. Og mørkt og koldt. Når jeg har en lille lysestol i mit fyrtøj. Hvad falder min herre? Det var det et virkelig pragtfuldt fyrtøj. Kan man så bare sådan få lige, hvad man vil have? Ja. Hent penge. Og så kan jeg Så fandt soldaten ud af, at det var et dejligt fyrtøj. Så 1 gang kommer den lille hund, hvis man klipper. Så 2 gange kommer den mellemhund, hvis man klipper. Så 3 gange kommer den store hund.
Hvor havde hun smuk og dejlig. Og kongen og dronningen skibede til, sagde prinsessen, hun havde haft en underlig drøm om en hund om en soldat, og hunden bar hende på ryggen. Godmorgen, kære. Jeg har haft sådan en underlig drøm. Godmorgen, morfar. Jeg har haft en underlig drøm i nat om en soldat, der sagde, jeg var sød, og jeg rød på en hund. Det var en pæn historie. Jeg tror, vi skal have en af vores gamle hofdamer til at våge i hendes seng. Det var en god idé. Hvem vil? Jeg vil. Jeg vil gerne. Du vil. Jeg længtes sådan efter at se prinsessen igen. Hvad befaler min herre? Hent prinsessen til mig. Så går jeg hen, og så et kryds på der. Jeg kan finde det i morgen. Jeg ser det smukt ud, men får helt lyst til at kysse hende. Hvad befaler min herre? Bring prinsessen hjem. Godmorgen, morfar. Jeg har haft en underlig drøm i nat igen. Hvordan gik det så? Jeg snakkede med, så jeg kunne tage afsted til nogle andre hofdamer til at gøre det. Hvordan gik det så? Det gik, at godt. Hun kom rigtig og tog prinsessen. Så jeg følte med og satte et kryds på døren, som hun gik ind. Så må vi hellere ud og se, hvor det er. Kom alle mine hofdamer. Kom alle mine soldater. Vi skal ud og se, hvor hofdamen har sat kryds. Må jeg komme med? Ja, kom med. Imellem far og mor. Denne her vej. Nej, det er der. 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 Nej, der, og der.
en tråd og noget stof og en syltråd. Ja, min guldsaks. Jeg vil have det. Jeg skal se. Her, der skal jeg se. Mor, hvad skal du bruge den til? Du skal have den på om natten, så skal du have den rundt om halsen. Så kan vi se, hvor hunden er løbet hen med drengen. Med dig. Da dronningen havde syet posen, klippede hun et hul og fyldte den op med korn og bandt den rundt om prinsessen. Og så, når hunden kom og hentede prinsessen, krydsede de små korn ud på vejen og hen til porten, uden hunden opdagede det. Som efter at se prinsessen. Jeg må bare så gerne se prinsessen. 1, 2, 3. Hvad fanger den her? Hent prinsessen til mig. Så man helt får lyst til at kysse hende. Nu bliver det spændende at se, hvor prinsessen har været i nat. Kom, alle mine står for at kalde mine soldater til mig. Alle mine soldater, kom. Må jeg komme med igen i dag, mor? Ja, selvfølgelig. Og Emil, I skal gå ind og fange forbryderen. Vågn op! I kongens navn, du er arresteret. Følg med. Så satte de soldaten i kasjokken. Der sad han. Det var mørkt og kedeligt. Hvad er det i dag? Det er torsdag. I morgen skal du have håbet hovedet af. Og så var han der. Det ved jeg ikke. Spørg ham ad. Det tør jeg ikke. Om morgenen kunne soldaten se ud af jernstængerne, hvordan folk skyndte sig ud af byen for at se, om blev halsfuld. Og sin skomagerdragt, der var så hurtig, at hans ene tøffel fløj af, og lige hen i munden derovre soldaten sad. Hvor er min tøffel? Der. Hvad skal den? Jeg skal ud og se soldaten få hovedet af. Du skal ikke have sådan et hastværk. Fordi det er nemlig mig, der skal have hovedet af. Er det dig? Højt. Vil du tjene nogle penge? Ja, hvad skal jeg gøre? Hent fyrtøj i mit værelse. Du får 4 skillinger. Okay. Jeg skal have noget det fyrtøj. Så, her er det. 4 skillinger. Tak. Nu var det lavet historiske folk. Rundt om stod soldaterne og en masse mennesker. Kongen og dronningen sad på sin dejlige trone over for dommeren.
prinsessen, og derfor skal du have hugget hovedet af. Få et sidste ønske opfyldt. Det er godt. Så dagen slipper. Godt. Tog han sit fyrtøj, og så tændte han 1, 2, 3, og så stod alle de 3 hunde der. Den med øjne så store som tekopper, og den med øjne så store som møllehjul, og den med øjne så store som grønne trommer. Soldaten bliver halshugget. Nej, jeg lukker mine øjne. Øjnene bliver spændende. Hvor jeg glæder mig. Om den er skarp nok til at halshugge ham. Au. Hjælp mig, så jeg ikke bliver halshugget. Lad mig være, lad mig være. Hjælp mig, hjælp mig. Du skal være vores konge. Ja, og have den dejlige prinsesse. Så levede de lykkeligt til deres dages ende.